Fortæl mig om dit første indtryk i USA. Alt var stort. Alt var meget større end derhjemme. Supermarked, køkkenrulle, alt var bare meget større. Altså, det var meget skræmmende og meget stort, og det var meget anderledes. Man var langt væk hjemmefra. Folk er så usandsynligt venlige og velkomne, og altid med et smil. Den der sådan dagligdagsoplevelse, når man går ned ad gaden og bare skal hente sin kop kaffe, så føler man nærmest, at man har boet her i 10 år og kender den, der står bag disken, fordi folk altid er så åbne. Tænk dig, da jeg kom herover og så kunne gå rundt og se, der stod lejligheder til leje. Man kunne vælge, hvor man ville bo. Det kunne man ikke i 50'erne i Danmark. Der skulle man... Det var meget svært at komme til at bo nogle steder. Så det synes jeg var det mest fantastiske her. Så en af de ting, jeg synes, der virkelig var spændende, altså, og meget anderledes, end jeg forventede, det var, altså, hvor sikre folk de følte sig. Jeg tilbragte meget tid i en lille by i Minnesota, i Mankato, og folk blev parkeret deres biler på hovedgaden med bilerne, der bare sad i bilen, ikke også? Og regnede selvfølgelig med, at bilen stadigvæk bestod der næste morgen, ikke også? Så det er sådan nogle ting, man aldrig tror om, når man bor i Danmark, tror jeg, tænker på USA, ikke også? Man tænker ikke på det sted, der er sådan specielt sikkert, ikke også? Den her følelse af sikkerhed, og her sker der ikke noget dårligt, ikke også? Den følelse, det var meget positivt, det var også en stor overraskelse. Det var, at det var sjovt. Folk kunne godt lide at have det sjovt, og folk var åbne, og da jeg først kom, var det faktisk en stor fest fra morgen til aften. Så der var rockbands og kunst, og der var ikke noget, der ikke var muligt. Og det var meget levende. Virkelig meget levende, ja. Så det var lidt en extension af, hvad København jo faktisk var på det tidspunkt i 70'erne. Men endnu mere sammen. Og man følte ikke, der var noget, der var umuligt. Altså, sådan lige umiddelbart indtryk, det er jo selvfølgelig, at vejret bare altid er godt. Så det er jo lige meget, hvad du foretager, og så føler du, at du er på ferie. For du er slet ikke vant til det gode vejr.